Som om der bor en mere herinde. Der er pænt god plads i mig. Der stille drømmer om at forsvinde. Bare lige stå af og glos i. Ja, så lige en sidste ting, inden vi holder ferie, så vil jeg godt lige lave en aflevering. Ja, det mener jeg faktisk. Og mindst en side. Ja, Ida? Hvad skal den handle om? Hvad betyder noget for jer? Jeg skriver det lige her. Kæft, men hvor jeg skulle lade at parkere. Oskar? Oskar? Ja? Hey, er du bra? Ja, jeg mangler bare lidt med Tempest. Okay. Hvad er den her weekend, du skal score Lotus? Jeg kan sgu da ikke leve af vegetarmad og søjvæk, altså. Sådan noget, det ikke til at starte med. Hun må gøre, det var min gulerod. Hvor er det sjovt. Ej, hun ser sgu da ikke helt dum ud. Hun er ikke lige så lækker som Ida. Åh, kæft, mand. Din tøffelhelt. Ida er her engang, og du er fedt allerede på hende. Ray, jeg scorer bare en universitetsstuderende. Så længe du selv tror på det, Oscar. Skal vi gå? Ja. Skal vi komme afsted? Ja. Thank you.
gud, han skabte jorden på 6 dage, og den sidste dag, der slapper han bare ikke. Nej, hvor spændende. Ej, piger, det her det bliver så lækkert. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor de andre piger hellere vil sove indenfor. Når man kan ligge herinde og bare nyde den friske luft og få åbnet alle sanserne op. Altså, Lotus, jeg gjorde det egentlig mest bare, fordi der ikke var plads. Og vi sov nogle gange udenfor hjemme på gården. Martha, du har så meget at lære om naturen og dens goder. Lotus, nu tager vi lige en slap om alt det der naturpis. Jeg går op og henter noget kaffe. Okay. Hvis du godt det i Afrika, kaffe, du vil tage en hænder, eller er. Det må I ikke, jeg kan gøre nogle skrælder en guldrød, altså. Du må få en kniv først. Hør, hvorfor har vi overhovedet taget Lotus med? Altså, jeg mener, vi har været herude i en time, og jeg er allerede træt af at høre på alt mit økologipis. Så det er ikke, Lotus er jo fint nok. Man skal jo bare lige give noget plads. Bare ikke fortælle om, så har hun også en god røv. Shoot it. Kan I ikke bare være seriøse i 5 minutter? Ja, så skynd jeg lige lidt med maden, ikke? Efter han vil jeg være sulten. Nej, stryk til side. Det store spørgsmål er, hvorfor vi har taget jordens største lyseslukker med. Fordi hun også er en god røv. Nice. Nice. Virkelig nederen ved at få det der opgave for Jesper i sommerferien. Ej gud, den havde jeg allerede helt glemt. Hvad var det overhovedet, den skulle handle om, Ida? Vi skriver en hel side om noget, der betyder noget for os. Så det er bare en mega nederen opgave. Der må jeg altså lige være helt uenig. Det er da vildt interessant at høre om, hvad vi interesserer os for. Hvem ved? Måske kan det være Anders interesserer sig helt vildt meget for naturen. Elias? Ja? Hvad betyder det noget for dig? Jamen, det der betyder noget for mig, det er, at folk er loyale og ærlige, og at folk godt kan lide mig som den jeg er. Og så at man kan stole på hinanden. Det betyder rigtig meget for mig. Det er sikkert også meget fint alle sammen. Men du skal lige huske, at det skal fylde en hel side, ikke? Så det er også godt, du er født med et gudsgivet talent for at lukke lort ud. Hvordan går det egentlig, Oskar? Det går jo godt nok, tror jeg. Er du sikker? Det ved jeg ikke. Stol på mig, når jeg siger, at det nok skal gå. Du vil vel aldrig forstå det. Hey, Oscar, mand. Oscar. Hey, Oscar. Du ligger og ryster. Ja. Er der noget galt? Nej. Er du okay? Ja. Du skal sige til, hvis der er noget galt. Jamen, det skal jeg nok. Der er ikke noget. Okay. Jeg går ud og begynder at lave morgenmad. Ja. Okay. Ja, jeg sover. Okay. Thank you.
Åh, ung kærlighed. Martha, du er godt klar over, at du kun selv er 17. En gammel sjæl i en ung krop, som mormor altid siger. Clara, hvad betyder egentlig noget for dig? Altså, i min familie, så er det rigtig vigtigt, at man er succesfuld. Man skal vide, hvad man vil, og man skal ville noget, der giver penge. Så jeg tror, at det, som der betyder noget for mig, vil være at være et godt billede af mine forældre, for de har ofret så meget for mig, så jeg vil nok bare føle, at jeg svigtede dem, hvis jeg ikke blev til noget. Wow, jeg vidste slet ikke, du havde det sådan. Hvad mener du? Jamen, at du vil noget på den måde. Tror du da ikke, jeg kan klare det? Det var ikke det, jeg mente, Clara. Nej, så skulle du måske formulere dig anderledes. Jeg er ret sikker på, at jeg så sådan en gård med nogle heste. Fandme langt ud vi er. Prøv at tænke at bo sådan et sted der. Hvad fanden sker der? Så vi er så enige om, du roer, ikke? Hey, du, Asbjørn, jeg tænkte på, om vi to ikke skulle lege en båd og så sejle ud. Jo. Mig og William stod faktisk lige og snakkede om at gøre det. Jamen, så kunne jeg bare tage med. Ja, det ved jeg. Der er sgu ikke rigtig plads i båden, vel? Det er nok alligevel ikke. Det er fint. Jeg finder bare nogle andre at sejle med, så... Ja. Gør det. Jeg tænker robåden der i hvert fald. Står du her helt alene? Nej, jeg står her sammen med alle mine venner. Okay, det var måske også lidt åbenlyst. Hvad laver du her? Skal du ikke med og handle med dine venner? Det ved jeg ikke. Jeg så bare, at du stod heroppe helt alene. Og så tænkte jeg, at du trængte til lidt selskab. Ja. Er det ikke Asbjørn og William derude i båden? Jo, det er det. Hvorfor er du ikke sammen med dem? Er der skidt noget mellem dig og Asbjørn? Lotus, kan du ikke? Det er bare... Det er virkelig dejligt, at det er blevet så godt. Det er det nemlig, Ida. Men det er bare en skam, at den eneste grund til, at vi får så varme sommer, er på grund af global opvarmning. Lotus. Kunne vi nu ikke bare for én gang skyld nyde, at det er dejligt vejr, og vi alle har det rart, uden det behøver at være en miljødebat? Det er jo ikke det, jeg siger, Frederik. Jeg siger bare, det er en skam, at vi altid glemmer at tænke på verden. Ja, det var langt fra, hvad du sagde. Det her, det er lige en kende frem til mig, Pia. Jeg tror hellere, jeg vil gå tur. Jeg vil gerne med. Jeg har godt brug for at komme ud og gå. Hvad laver I? Ikke det helt store. Det er fandme en kedelig by, den her sommerhus ligger i. Der sker jo intet. Ej, der er da mange ting, som vi kunne lave. Vi kunne gå ned til vandet. Ej, skal vi ikke tage ud og sejle? Det kunne være smadderfedt. Jamen, jeg ved, William han har lejet en båd, så det kan vi også bare gøre. God idé. Hallo? Er der nogen? Hej. Kan jeg hjælpe med noget?
Ja, vi vil gerne lege en robåd. Det skulle sgu da surt. Jeg har lige lånt den sidste ud. Pisse altså. Jeg vidste, at det var en dårlig idé. Den ældste af jer. Hvor gammel er hun? Det må vist være mig. Jeg bliver 18 om et par uger. Ej, det er sgu lidt trist. Man skal være 18 for at låne en båd med motor. Det er okay. Vi finder bare på noget andet. Okay, det er i orden. Vi ses. Ha' en god dag. Tak i lige måde. Så må vi bare finde på noget andet. Ja. Hey, jeg har en idé. Vi kan da bare låne drengenes båd. Ej, det kan vi jo ikke. Det er lige så godt som at stjæle. Ej, hvor er du bare femset. Vi kan da bare prøve. Og desuden, så er der ingen, der vil finde ud af, at vi ikke har betalt for at låne båden. Jeg har altså virkelig ikke lyst til at gøre noget ulovligt. Jeg skal læse jura efter gymnasiet, Frederikke. Nå, men hvis du ikke tager med, så fortæller vi bare drengene, du har klamydia. Ej, det er altså ikke super sjovt. Nå, ikke? Hey, William og Asbjørn. Altså, lige damer. Jo, Clara, hun vil bare fortælle, at... jeg har lejet båden efter jer, så I skal bare lade den stå. Okay. Da er I sikre på, at I ikke skal have en rigtig mandfolk med ud at sejle den der båd? Eller så falder I små piger jo bare i vandet og bliver våde. Ja, du behøver ikke være klam, William. Vi er sgu det stærkeste køn. Så fuck det. Ja. Det skal jeg sgu se, det her. Kom, vi tager front row. Sætter du dig ikke i midten, Clara? Jo, okay. Jeg vil så rigtig gerne ind nu. Er du bange? Ej, jeg vil så rigtig gerne ind. Slap nu af, for fanden. Hvor fanden er du fri? Hvad fanden laver du? Hende. Det var ikke med vilje, det er jeg ked af. Det kan enhver jo sige. Nej, jeg mener det. I må bare ikke melde mig. Hvorfor skulle vi melde dig? Jamen, jeg var med til at tage båden. Jeg gider ikke det pis mere. Du tager det hele med op. Jesper, ikke? Jeg hader den aflevering der. Det er så dumt. Jeg kan ikke tage Hvad har I ved at svømme, eller? For fanden, det er ikke engang sjovt. Du var klar at skubbe ud over kanten. Hvordan skal det lige? Frederik, jo, nu skal jeg fortælle det. Det hele startede med, vi var ude på vandet. Og så begyndte Clara bare at skabe sig helt vildt. Og så formodede hun at skubbe mig ud over kanten. Jeg blev så bange. Er du okay, eller? Frederik, jeg tror bare, du har brug for lidt tid alene. Hvis du nu går i bad, så finder jeg noget rent tøj til dig. Og så drikker vi en dejlig hyggelig te derefter. Hvad siger du til det? Ja, det står også og drypper på hele tiden. Luk lige røven, Sofie! Hvis jeg må være din natur-te foruden, så har vi en aftale, Lotus. Klar? Ja? Er du okay? Ja. Du behøver sig altså ikke at lyve, Clara. Okay, men det var fordi, at vi kom til at stjæle den her båd, ikke? Eller det gjorde jeg, og så kom jeg til at skubbe Frederikke ud over den, men det var altså overhovedet ikke med vilje. Og nu er hun bare sådan mega sur på mig, jeg er rigtig bange, fordi jeg synes, det var ikke med vilje. Jeg kommer bare lige over lige nu. Ja, det lyder som noget en dag, Clara. Men kan hun gøre noget ved det, eller? Det er ikke. Hun kan anmelde mig. Var du alene om det? Nej, det var de andre, der ville have mig til at stjæle båden. Nå, så skal det jo nok gå. Jeg ved det ikke. Altså, jeg forstår det bare ikke, fordi det var
Det var ikke med vilje. Hej med jer. Hej Ida. Er du okay, Clara? Jeg ved, hvad der er sket. Frederik, hun virker lidt umulig. Ja. Okay, så tror jeg, jeg smutter igen. Grine for meget af det. Det var godt nok sådan for Clara. Ja. Jeg tror, der er noget råd, Frederik fik lov der. Godt, du var der, Ida. Ja, altså, Oscar var der også. Jeg håber bare, at Clara tager det for tungt. Det vil lige ligne hende. Ida, hvad betyder noget for dig? Jo, altså, det der betyder noget for mig, det er at vide, at jeg gjorde mit bedste. Og at jeg yder altid perfektion. Så er det godt, du gør det. Du fortjener det her. For du er værdiløs. Og ingen af de andre, de gider dig. Du burde tage dig sammen. Og det er da det påfrugt med dig selv. Det er din egen skyld. Ida? Ida, er du der? Ja, 2 sekunder. Du har så været derinde i lang tid nu, Ida. Nå, jamen jeg skal bare lige tisse. Ida, hvorfor er der blod i håndvasken? Det er ikke noget. Og du har skåret dig selv? Nej, jeg har bare reddet mig ud i skoven. Det er altså ikke så slemt, som det ser ud til. Men du har ikke været i skoven siden før frokost. Kan du godt blande noget om, Oscar? Det vedkommer ikke rigtig dig. Du er så nødt til at snakke med nogen om det her, Ida. Nej, det... Jeg tror bare, jeg forstyrer det selv, ikke? Ida! Hej Frederik. Jeg ved godt, jeg skal hjælpe dig og Martin med at lave morgenmad, men jeg vil gerne ud og løbe. Er det i orden? Jo, smut du bare. Vi skal nok klare den. Tak. Jeg skylder dig ind.
godmorgen. Hey, Martha. Ja? Kunne du måske gøre mig en tjeneste? Det kan man godt nok an på, hvad det er. Jamen, det er fordi, jeg glemte min ring inde ved Sofie og Elias i går. Kunne jeg måske få dig til at hente den for mig? Det kan vi da godt finde ud af. Tak, Martha. Det er virkelig pænt af dig. Den her? Ja. Tusind tak, Martha. I Biborg har en mærkelig sans for mode. Var det en god løbetur, Stian? Ja, har du sovet godt? Jeg sover altid godt, når jeg sover sammen med dig. Åh. Har du set min ring? Hvor lagde du den? Jeg lagde den her over bordet. Det er morgenmad. Martha, har du set min ring? Den jeg har fået efter min døde far. Jeg kan ikke huske, hvordan den ser ud, men jeg skal nok holde øje. Tak. Vil du ikke også snart bare til at hjælpe her? Ja, det er jo ikke lige det, jeg havde forestillet mig. Hej. Hvad er du ude på? Jeg vil gerne lige snakke med Frederikke under fire øjne. Ja, okay, så gør jeg bare ud og finder de andre. Hvad så? Den ring der, Frederikke. Er du sikker på, det er din? Ja, jeg er så helt sikker. Jeg fik den lige inden jeg startede i gymnasiet. Okay, men det er bare Elias, han snakkede om, han manglede sin ring, som han har fået sin døde far. Og han var altså virkelig ked af det. Du må så virkelig sige deres mor. Men jeg tror så, jeg så vildt omgå med den. Så burde vi altså sige til Elias. Nej. Det er der vel ingen grund til. Skulle vi nu ikke lige se, om han selv finder den? Okay, så. Nå, vil du være med til at spille et brætspil eller noget? Ja, det kan da være hyggeligt. Ja. Hey, de damer. Er vi på vej i skoven, eller hvad? Ja, det er vi. Jeg troede, du skulle lave noget med drengene. Du ved, det bliver også en lille smule trivielt at spille fodbold hele dagen, ikke? Så jeg tænkte, jeg lige ville underholde jer lidt. Det skal du være velkommen til. Han er virkelig flot. Jeg ved ikke, hvem der har fundet det her, så det er virkelig. Åh, for helvede, Sofie. Ej, undskyld, det var altså virkelig ikke med vilje. Er det okay? Jeg tror bare, du snittede mig. Skal vi gå tilbage og kigge på det? Det er lige meget. Okay. Hold lige at stoppe. Er du sikker på, at vi ikke lige skal gå herover og kigge på det? Hvis de damer godt kunne mig det. Ja, ja, ja. Rolig som terminsfrøren, tror jeg. Jeg frygter virkelig at få det tilbage. At det var også virkelig dumt. Så måske bare starte noget før. Ja, skal vi ikke bare lade være med at starte igen, altså? Det har været fedt nok at starte alligevel, ikke? Men altså, bare man kunne være skolen foruden. Ej, P,
piger. Det er bare, jeg tror så virkelig, jeg har blivet igennem. Jeg skal lige til at løbe tilbage. Okay, vi går bare videre. Jeg er så glad for, at jeg har fået så mange gode venner i gymnasiet. Det havde jeg ikke regnet med, da jeg startede. Kendte du slet ingen, da vi startede? Altså, jeg kendte jo Elias, men det er lidt noget andet. Ja. Sofie. Ja. Det er lige meget. Bare kæmpe. Ej, nu driller du. Ej, William. Det kan jeg ikke. Jeg har jo Elias, og... Må jeg godt være med? Ja, selvfølgelig. Er der noget galt? Ja, det er den der ring, der jeg har fået væk der. Den betyder virkelig bare meget for mig, og jeg er simpelthen bare en idiot, hvis jeg får den væk. Der er sådan noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Ja, hvad så? Jeg tror, det er William, der har taget den. Det er der nogen, der har sagt. Hvorfor skulle han have gjort det? Det var bare det, jeg har hørt. Hej. Elias, skal vi lige snakke sammen? Kan jeg lige i gang med noget? Kan du ikke bare sige det her? Jeg tror, det er ikke en så god idé. Jo, vi er jo alle sammen venner, så bare sige det her. Det er bare, jeg kommer lige op på pavillonen af. Og der så jeg Sofie og William sidde og kysse. Hvad fuck tror du lige, du er gang i? Hey, slap dig af. William, det der pis, det gider jeg ikke. Wow, slap lige lidt af, drenge. Ja, jeg er altså heller ikke helt sikker på, at jeg ved, hvad det er, du tænker på. Så skal jeg fandme nok fortælle dig det. Tror ikke, jeg ved, at I to I render rundt og kysser på min ryg. Og så har du fandme også taget min ring. Hvad fanden er det lige, du tror, du er? Og dig, du har så altså allerhelvedes mange problemer. Og jeg prøver at gøre alt, men så kysser du bare med en anden end mig. Og en, der faktisk er en af mine bedste venner. Fuck dig, og fuck dig, William. Enten går du nu, ellers får du fandme tæsk. Jeg går fandme ingen steder. Jeg kan sgu da ikke gøre for, at din tøs er vild med mig. Og så har jeg ikke taget den der fucking ring. Vel? Gider du godt skride? Nej, Elias. Prøv at høre her. Det var ikke meningen, det skulle ske, og jeg ved ikke hvorfor. Men det skete bare, og... Undskyld, Elias. Vi skal nok finde ud af noget. Kom så med hjem nu. Hvad? Hvorfor? Enten tager du med hjem nu. Ellers er det slut. Det er åndssvagt, Elias. Vi har brugt sygt mange penge på den her tur, og det kommer ikke til at ske igen. Enten eller, Sofie. Det bestemmer du fandme selv. Det synes jeg ikke, du kan bede mig om, Elias. Så hvis du er fandme kort. Det er ikke din ring, vel, Frederikke? Hvad mener du? Det ved du udmærket godt. Nej, jeg forstår virkelig. Ringen, Frederikke. Den, du fik mig til at tage fra Elias' værelse. Det var ikke din, det var Elias'. Det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Du har bogstaveligt talt for mig til at stjæle. Hold nu op, hvor du selv visker. Ej, det er virkelig ikke i orden, det der. Helt ærligt, William. Du er fandme en idiot. Du kan ikke bare kysse din bedste vens kæreste. Hvad fanden ligner det? Jeg ved det sgu da godt.
helvede? William. 5 minutter til at sammen. Tak for det. Hey. Hvad så? Hvad så? Gider du mig overhovedet? Hvad mener du? Jamen, har du slet ikke tænkt over det? Tænkt over hvad? Det er også lige meget. Hvad? Nej, bare glem det. Det er ligegyldigt. Hey. Oscar, vil du med noget at hente nogle chips, eller...? Næh. Vil du tage William med? Hvad fanden er det så med din sukker med? Ja, hvem tror du? Skal vi gå et sted med at snakke om det, eller...? Jeg sidder ikke der og pis. Lort, mand. Altså, jeg gider ikke. Hey, så slap mig på nogen anden. Helvede, mand. Du har sikkert løbet væk på den måde. Du er noget af det, altså, du kan godt tale med mig, forældre. Du kan bare sige, hvad der er galt, altså. Hvad der er galt? Jeg ved ikke, hvad jeg vil med mit liv. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med mit liv. Jeg er træt af at se på, at andre bare suser gennem gymnasiet, fordi I ved, hvad I skal, og I kan finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg gider det ikke mere. Altså, hvis du nu, hvis du nu tror lidt sammen og sådan noget, altså, han gik lidt op i dig selv, altså, du er ude i forløbet, altså, jeg er jo for dig, altså. Ja, du er der for mig, ikke? Ja. Jeg kan ikke klare gymnasiet, og I andre i suser forbi med gode karakterer, og du, der var ikke en skid andet end at hænge ud sammen med William, selvom du sagde, at vi to skulle på tur sammen. Skide godt, Asbjørn. Ja, altså, følg mig, altså, hvis du nu var lidt glæde og var lidt mere gang i dig, altså, hvis nu... Var det federe sammen med de andre? Ja, det er federe sammen med. Fuck dig! Du ved ikke, der er ikke noget, der giver mening, at jeg dropper ud. Jeg er ligeglad. Jeg gider ikke det her mere. Fint. Det er et stykke om hjælp, så kan jeg følge med Floss og sidde med dit lort her selv. Ja, okay, fint nok. Så gå med dig. Fuck dig. Fuck dig selv. Hvad så? Jeg har lige været nede og snakke med ham. Han var helt oppe at køre. Jeg har lige set ham sådan før. Han skal nok falde ned. Jeg sgu ikke. I alle de år, jeg har kendt ham, så har han i hvert fald ikke opført sig sådan før. Sagde han ikke, hvad der var galt? Han sagde bare, han var lidt ked af det, og der var nogle ting, der ikke lige... Hang sammen med for ham her på tiden, så... Ja... Ser han ikke andet? Så jeg tror, hvis han har noget at sige, så siger han det selv til jer, altså... Jeg tror, han kommer nu. Det kan ikke tage så lang tid at komme op. Hvor bliver han af? Jeg går ned og kigger til ham. Oscar? Hey, jeg kan ikke finde ham. Altså, han må være et eller andet. Ja, forlød. Jeg tjekker det hele.
Jeg tænker, det hele, hans værelse, køkkenet, alle de andre værelser, rundt over det hele. Han er væk. Vi er nødt til at finde ham. Ja, jamen, så bliver vi nødt til at finde ham. Jamen kom nu for helvede. Det er mørkt, vi skal afsted. Vi skynder os. Og det er derfor, at fingermaling, det betyder rigtig meget for mig, og en så stor del af min hverdag og mit liv. Tak, Anne-Sophie. Og Asbjørn, så er det vist din tur. Ja. Hvis man spørger de fattige, eller til rige, vil de sige, at det er, at penge betyder noget for en. Alle dem, som er noget, mener, at det, som betyder noget, er at være kendt af mange. Og alle dem, der elsker mange, mener, at kærligheden betyder alt. Jeg mener, at det er altid fejl. For det er ikke noget, som betyder mere end en rigtig ven. Uden en rigtig ven har man ikke nogen at spille fodbold med, ikke nogen at snakke med, ikke nogen at have det sjovt med. Jeg mangler det, som betyder noget for mig. Livet uden betydning. Det er ikke et sjovt liv. Jeg savner ham. Altid. Og jeg har ikke lyst til at være uden ham. Jeg fortryder så meget, jeg har sagt til ham. Og jeg vil ønske, at jeg kunne tage de dumme ting, som jeg har sagt til ham tilbage. Men det er for sent. Der er så meget, jeg gerne vil sige, Oscar. Jeg vil så gerne have gjort noget. Men det er for sent. Jeg har så mange spørgsmål, men jeg har ikke nogen at spørge mere.